Goddag, goddag. Goddag, to. Ja, så du. Vi skal bruge sådan alt det der alkohol, du har til at stå der. Ja. Og så skal vi have cigaretter og en ikke cigar, og så sådan der. Og så en lighter. Ja, og kan du ikke lægge med det tui, så vi har der her i? Jo, men det kunne da godt ske. Ja. Tak skal Kan vi man. kunne få lov til det? Ah, men du er det simpelthen det sødeste menneske, jeg kender. Er det? Ja, du er det sødeste menneske. Og vi er gamle nok. Ja, Må jeg lige se ID først? Ja, vis ham det nu lige. Fordi vi kan ikke have det herinde i den her butik her. Det går ikke det der. Jo, det går lige. Ja, det sagde jeg. Vil du have en pose med? Jo, tak. Jo, så. Okay, det blev 100,5. Altså, prøv nu at høre her, mand. Det kan godt være, du er det sødeste menneske, jeg kender, men du er altså ikke særlig god til at måle. Altså, nej, man kan ikke lægge ned til det samtidig. Nej, det... Ja. Vi har nemlig fest i dag, altså. Nå, okay. Ej. Ja, det må du også give. Skal jeg lige hjælpe jer det her? Det kører ret godt bræk. Gamle! Vi ses i to. Ja, du er simpelthen så flink. Ja. Så vi må se, hvordan det godt kommer til at gå. Yes, vi smutter igen. Der er ikke noget for meget, vel? Nej. Tjøn. Vi skal ikke os. Skal du stå i vejen nu også? Hvad satan skal du stå i vejen? Nej, prøv at se. Prøv at se det ordentligt. Det er sgu da noget, han lægger selv det der. Har du flere ud? Har du med ham med det? Ja. Hvad har ikke lyst? Hej. Skal du have en? Nej tak, jeg kan ikke alkohol. Nå, skal du så ikke med? Nej, måske med mig, måske mig. Lad være, jeg ringer til politiet. Nej, rolig nu. Det er ærligt. Er det min Peter? Lad mig sat. Skal jeg sat med at stå der, skal du frække med? Så må jeg sgu blive rundt. Lad være med at slås for mig. Hvor er det lækker væk? Gå da væk for fanden. Nej, lad være. Lad være, jeg ringer til politiet. Kom her. Jeg er ikke færdig med dig nu. Hallo. Hallo? Ding. Jeg har det på en politigård. Ja, hej. Jeg vil rigtig gerne have, at der kommer der 2 drenge op og slås. Jo, men vi sender en vogn. Tusind tak. Skynd jer lidt. Ja. Jeg slår. Okay. Pause. Det er med for helvede. Kom nu. Jeg har det. Du får den der. Hvad siger der her på gaden? Jamen altså, jeg prøver bare at være... Hallo, det er min kæreste, han tager. Det er min dame, siger jeg til dig. Undskyld mig, Dame. Er det nogle af dine kærester? Nej. Det er min dame, siger jeg til dig. Hey, politibetjent. Hun er bare fuld. Nej, hun er for Jeg tror jeg lige min forståelige her. Det er dig, der er fuld af. Du skal Prøv nu lige at tige stille. Nu lukker du ud sylten, fister. Nu tager til manden. Nej, vi skal have spiritusprøver. Det skal du også med i købet. Du kraftedeme, mand. Min trøje. Hold din kæft. Hvis I slapper af, så sætter jeg direkte til politistationen, og så får I en kæmpe bøde. Og jeg vil gerne se pas og et psykisk bevis. Spas. Jeg har sgu ikke spas. Er du mig spasser? Jeg har en telefon. Telefon, det tager jeg ikke imod. Jeg tager imod passet. Jeg har synes ikke Undskyld mig her. Er det dig, der smiler med et tandsmil i der kaninsmil her fra 86? Det er bare, jeg gør noget, ikke skat. Jeg har også en synes, at jeg er smuk. Kan du bruge det? Ja, men Lisbeth, det er ikke min kommune, men du må gerne komme med. Nej, jeg har ikke tid. Jeg skal på ferie. Beklager det, jeg må aflyse. Vi skal stå i stedet for at snakke om... Nej, gå nu væk, ikke? Nej. Høj nu, Og hvis ikke holder kæft, så kalder jeg på mine kolleger, og den kommer... Hold nu din kæft, din psykopatsmasser, mand. I vores sommerhus. Vi har lejet sådan en dejlig via her. Du kan sagtens få Ved du hvad, jeg er bedre idé. Jeg er fin sommerhus til jer. Tog en lille fin sæde med en fin badeværelse. I kan det tage sammen med. Kæft, Og så kan jeg få det plads igen. Din idiot, mand. Og faktisk lige udkøre din fister. Og du skal ikke på min tid til en her, fister.
Nu går du. Kraftedeme ikke frem, siger jeg til dig. Nu kommer du med mig, Ja, nu har du. Og jeg skal vel. Pause. I to må hellere tage en lille pause. Ja, hvor I nu ringer til min kollega. Og Ja. det er nødt til at gjort det med jerngrebet. Jeg vil gerne tale med en kollega. Hold din kæft. Igen og så. Vi har brug for forstærkning. Der er en fuldmand, der sparker mig i kuglerne. Det gør han før, og nu bliver du der, Fischer. Kommer du? Hej. Gå nu væk! Nu bliver I her. Hvad fanden laver I to? Nej, nu stopper du! Hvad er der galt? Ikke endnu et panserskib, mand! Nu Det er der, nej, det er det kraft. Fedt. Nå, der stopper. Hey. Hvis du ikke slapper af, så kommer jeg med mine skyder. I to er arresteret. Klokken er cirka 12 minutter over. Du må heller ikke er arresteret. Vi må hellere få taget en spritprøve. Vi tager en spiritusprøve. Pust. I har tydeligvis fået for meget. Kom her. Kom her. Kom her. Her. Nu skal Kom I- her. Ja. Kom så her I to. Kom så kollega. Vi kommer med den arbejde. Kom så. 2 sekunder. Vi skal til nærmere. Prøv at vente den politibetjent. Kom. Nej, du kommer her. Gå. Kom. Fuck, hvor er du ulækker. Hej skat.